dag var det Sommerland blevet et super lækkert, rekreativt område, takket være en masse frivillige i Varde. Og det er mega hyggeligt. Hvad er det? Jeg har sådan sat mig for at finde ud af, hvad der egentlig er DNA'et i det gamle Varde Sommerland. Der er altså stadigvæk rester af den gamle forlystelsespark, som er så lukket for 17 år siden. Oh, her er også nogle spor fra gamle dage. Prøv at se. Det er skinnerne. Det var der skinnerne gik i gamle dage. Men skinnerne fortsatte den her vej, hvor al bevoksningen er i dag. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg elsker det her sted. Hvis du sidder der og tænker, nej, hvor er det hyggeligt at se video fra det gamle Varde Sommerland. Og man har måske børn. Kom børn, kom og se. Her har jeg leget meget, da jeg var barn. Vi havde årskort. Det er godt, skal du tænke, at det er hyggeligt. Og det er det også. 364 dage om året. Nej, se der ned. Gud, det bliver næsten National Geographic, det her. Du er her på dalbodene, var. Men det er også her, der går en vandrehistorie om både Passer Jørgensen. Går bare. Jeg vil egentlig gerne fortælle lidt om Halloween-arrangementet her i Varde Sommerland. Den 31. oktober. Det er gået ret meget mok de sidste par år, der tre. Der har der jo været 4-5-6.000 mennesker. Det er flere, end der var, da parken var åben. Igen i år bliver parken delt op i fire zoner. Det er sådan for at gøre det spiseligt for alle. Der er jo kun det her tidspunkt fra 18 til 20, hvor det hele er åbent. Kun de to timer er det jo hyggeligt. Ellers er det mega hyggeligt resten af tiden. Er jeg lidt uhyggelig? Mm. Der er fire zoner. Der er en grøn zone, og den er nok kendt som det hyggeligste og uhyggelige sted. Der kan godt være nogle uhyggelige mennesker dernede, men de er super søde. Varm kakao, åben ild, højt læsning for børn bliver ikke meget bedre. Det er den grønne zone. Så er der den gule zone. Lidt mere uhyggelig, men stadigvæk spiselig for de fleste. Rød zone, den er vanvittig. Sidste år, der stod der en sådan forreven pige inde i træerne. Det var ret vildt. Og hvis man gik ind i området, så kan jeg næsten garantere dig for, at du har mødt en zombie. Og så er der det sorte område. Det sorte område zoomer jeg kun ned til. De mennesker, der færdes hernede i det sorte område den 31. oktober 2019 fra 18 til 20. De sygeste hjerner, jeg kender. Tidligere år, der snakker vi altså folk med kæder, motorsave, dykkere, der kommer op af vandet. Det er vanvittigt. Hallo. Jeg tror bare, jeg løber.